Godmorgen. Det er torsdag i dag, og jeg tænkte, at vi lige tager en lille tur rundt om huset. Og det er Niels, der dytter. Vi tager en lille tur rundt om huset i kvarteret sådan lige hurtigt, og inde i huset bagefter. Og det er solskin i dag, og jeg skal lige se her engang. Ja, den er god nok. Der er shorts på i dag. Det bliver en 4-25 grader. Og så har vi en herovre, skal se. Er I klar? Ja, det slutter. Vi slutter. Jeg filmer. Der skal vi lige have vandet der. Der er Nelle Pelle. Se her, går der i morgensolen der. Ja. Godmorgen, Nelle Pelle. Godmorgen. Det bliver 76 grader i dag. 76 bliver det. Det er faren har, de snakker. Ja. Sådan. Og vi snupper lige, jeg skulle lige se her, prøv lige at se her, et fedt kvarter, vi bor i her. Det er simpelthen, altså, vi snakker Beverly Hills. Prøv lige at se her, det er fuldstændig uvirkeligt, det her. Og det er vores hus. Det er vores hus, jeg zoomer lige lidt. 1665. Take a look at that. Take lige a look at that. Der er alt, hvad hjertet begærer. Alt i el og... Jo. Ja, gjorde du det på knappen, Nelle Pelle? Ja, det gjorde jeg. Det vil jeg sige. Det må jeg sige, det gjorde jeg. Den kan den lukke også? Okay. Ja, hvis du 2 gange, så lukker jeg.
Tine vil gerne sige noget. Hvad skal jeg sige? Jeg har købt mig et kort. Fordi drengene kan ikke finde rundt, så jeg har købt mig et kort. Ikke? Jo. Meget, meget glad for mit kort. Jeg synes simpelthen, at det var så vores lille slot. Det var vores lille slot. Måske overkanten til 4 mennesker. Men Men. på den anden side. Pyt. Så der. Nå, Skal vi slutte? Ja, Vi slutter. Det var den.